Jeg hedder Sebastian Bouchard. Jeg er Sustainability Coordinator her i Bevi. Bevi er en norsk-ejet international virksomhed, der leverer løsninger inden for emballage, bilindustri og byggeri. Her i huset producerer vi i Flamingo, men i dag leverer vi løsninger både i EPP, som er en hårdere, opskummet plasttype, men også i pap. Så afhængig af, hvilke behov vores kunder har, forsøger vi at vejlede dem i retning af det materiale, der har det laveste CO2-aftryk. Vi producerer i forskellige densitet, det vil sige, hvor mange gram plastik per liter vi putter i. De her forholdsvis hårde emner, de er på 40 gram per liter, hvor nogle af de her emner, vi bruger til isolering, de er cirka 12-16 gram per liter. Måden man producerer Flamingo på, det er ved, at man har en Flamingo-råvare, som består af polystyren og pantan. Jo længere tid perlen er inde i forskummeren, jo større bliver perlen, og jo lavere densitet får den. Det vil sige, jo større perlen bliver, jo mere luft kommer der i, og jo mindre plastik vil der så være i perlen per liter. Flamingo er et plastikprodukt, men vi kigger også i andre løsninger. Men hvis det er et fugtigt miljø, eller der er høje krav til slagstyrke osv., så hedder det Flamingo. Herinde skærer vi blokkene ud i de størrelser, vi gerne vil have. I den her proces, der kan vi ikke undgå, at der er noget spild. Der kommer nogle fraskær, som vi simpelthen ikke kan undgå. Det her fraskær rører så over i vores knuser, som knuser det ned til sådan en lille popcornstørrelse. De her popcorn kan vi så fylde ind i vores blokstøber igen og fylde op til 20% intern genanvendelse ind i blokstøberen. I Bevi producerer vi blandt andet i vores egen råvarer, der består af 100% recycled materiale. Hvis vores kunder har mulighed for at få deres emballage retur, så de rent faktisk kan genbruge det, så har vi EPP, der er rigtig velegnet til det. EPP'en er mere energikrævende at producere. Til gengæld så har den en meget længere levetid. Så skal du kun producere det én gang på 2 år, i stedet for at producere det 1 gang om ugen. I Bevi har vi brugt kolossale mængder penge på at investere ind i den grønne omstilling. Blandt andet at udvikle den her 100% recycled råvare, som vi er de eneste i verden, der er lykkes med. Derudover køber vi også hele tiden maskiner, der er mere energieffektive. Vi går over til el-trucks, forsøger hele tiden at forbedre vores affaldssortering, som lige nu ligger på omkring de 70% til genanvendelse. Vi har et mål om at reducere vores forbrug af fossile materialer med 50% inden 2030. Det vil sige, at vi skal producere enten i vores 100% recycled råvarer eller producere i pap. Når vi arbejder med bæredygtighed i Bevi, bruger vi alle ansvarsområder. Om det er rengøringspersonalet, der skal sikre, at affaldshåndteringen bliver smidt ud i de rigtige containere, eller om det er de øverste beslutningslag, der skal prioritere de bæredygtige tiltag. Og det fungerer hele vejen igennem, at bæredygtighed skal være en prioritet. En af de udfordringer, vi nogle gange møder, er at få vores kunder til at vælge det her 100% recycled materiale. Dels er man vant til at få noget andet, og dels har man hørt noget ude i byen om, at det lugter af fisk osv. Men hvordan kan vi få vores kunder til at betale de her få procent ekstra for vores recycled materiale?